Velkommen tilbage alle sammen. Dette er den første episode af serien, jeg vil kalde for Fejl i Koranen. I dag skal vi udforske temaet omkring treenigheden i Koranen og Ezra i Koranen. Hvem er han og hvem? Hvad er han og hvem er han? En lille kort introduktion. I denne serie vil jeg vise de fejlagtige fremstillinger af kristen og jødisk tro, eller i nogle tilfælde historiske fejl. I denne video skal det være den fejlagtige fremstilling af kristen og jødisk tro, nemlig treenigheden og Ezra som værende Guds søn i surah 9:30, så vidt jeg husker. Lad os starte med lige at forklare, hvad treenigheden egentlig er. Den bibelske lære er, at det er én Gud i 3 personer. Gud er en væsen, det er hvad det er, og de 3 personer er, hvem Gud er. Faderen, Sønnen og Helligånden. Det er de 3 personer i Gud. De bibelske henvisninger er blandt andet Matthæus 28:19, hvor vi ser: Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og i søndens og i Helligåndens navn. I Johannes 1:1, altså det første vers i den første kapitel: I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. I 5. Mosebog i det gamle testamente, vers 6, kapitel 6, vers 4, bliver der sagt: Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Herren vor Gud, Herren er en. Ordet treenighed findes ikke i Bibelen. Det er noget, der er blevet opfundet senere, men læren og doktrinen findes i Bibelen. Det er vigtigt at pointere, at treenigheden er ikke 3 guder, men 1 person i 3 guder. Men lad os fokusere lidt mere på det her vers. Hvad betyder Shema Yisrael? Det er en Guds enhed, men der er mere i det end bare det. Som jeg sagde før, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hør Israel, Herren vor Gud, Herren er en. Adonai betyder Herren, Eloheinu betyder Gud, Adonai betyder Herren, Echad betyder en. I kan se her, der er ikke hvor, der er ikke er. De her ord er blevet sat ind for at forstå den her sætning bedre. Det er vigtigt at pointere her, som jeg har skrevet. Nøgleordet Eloheinu siger Gud eller vor Gud. Det er entalsformen er Elohim. Det er entalsform af den flertalsform, der vil være Elohim. Og så er der ordet Echad. Den betyder en, men er ofte brugt som en samlet enhed. Ikke en absolut enhed. Det er det samme ord, der bruges i 1. Mosebog 2:24, der beskriver, hvordan et ægteskab skal være. En kvinde og en mand skal forlade deres familie. Jeg siger det her ikke direkte, og de skal blive til en. I det engelske så står det, at de skal blive til one flesh. Til højre ses et udklip af en tekst fra sefaria.org. I kan se linket her på siden, hvor der står: The word used for one, echad in Hebrew, is most commonly used as a compound unity. Hvad skal det betyde? Ligesom at en mand og en kvinde ikke bliver til en person, men bliver til en samlet enhed, så er Gud også en samlet enhed. I modsætning til Yachid. Echad blev brugt i 5. Mosebog i dette tilfælde. Så mange læsere vil have ret i ved første glans omkring den korrekte læsning af 5. Mosebog 6:4. Så de indrømmer her, det her jødiske fortolkning indrømmer, at der er noget i det.
Treenigheden i Koranen. Nu har vi lige gennemgået, hvordan treenigheden i Bibelen er. Lad os se på, hvordan Koranen fejlagtigt repræsenterer treenigheden. Surah 5:116 siger, sagde du til menneskene, tag mig og min mor som 2 guder ved siden af Allah. Her ser vi, at treenigheden er fremstillet som Allah plus Jesus plus Maria. Jeg har valgt at afbillede Allah som mere en åndelig figur. Problemet her er, at der er ingen kristne, som tror, at Maria er en del af treenigheden. Der er ingen, der tror, at Jesus er en Gud ved siden af Allah, men han er en af personerne ved siden af faderen. Og Helligånden nævnes slet ikke. Dette er et problem, fordi det er som om, at den opstiller noget, som ingen tror på. Og der er ingen kilder om sekter, der nogensinde hverken i den arabiske halvø eller andet sted, der har taget Maria som en del af treenigheden. Der er mange, der har dyrket hende som en meget høj og guddommelig figur, men der er aldrig nogen, der har taget hende som en del af treenigheden. Hvorfor er denne misforståelse opstået? Der kunne være nogle mulige forklaringer. Der er lokale sekter, som jeg har sagt, der havde en meget overdreven Maria-dyrkelse, det vil sige, de så på hende meget højt. Blandt andet kolyridianerne. Det er lidt svært at sige det ord. Men som sagt, der er ingen dokumentation for, at der er nogen sekt i den saudiarabiske halvø, den arabiske halvø, eller omkring Jerusalem, eller i Nordafrika, nogle steder, der har taget Maria som en del af treenigheden. Det findes ikke. Der er ingen, der har gjort det. Der er folk, der har en høj mening af hende, men ikke mere end det. Koranen præsenterer derfor det her som en generel kristen tro, ikke bare som en sekt. Den siger til Jesus, sagde du til menneskene, tag mig og min mor som 2 guder ved siden af Allah. Jesus går så hen til at sige nej, selvfølgelig, men den præsenterer det her problemstilling som en stråmand, i stedet for at præsentere den sande treenighed. Og det er muligvis fordi, at Muhammed har misforstået treenigheden. Hvis det skulle have været en sand kritik, så kunne han i det mindste have sagt Allah, Jesus og min hellige ånd. Et andet problem er Ezra i Koranen. Ezra er også en vigtig figur inden for kristendommen. I surah 9:30 siger Gud i sin bog, jøderne siger, at Uzair er Guds søn. Der er et problem med dette. Der er ingen jødisk tekst eller tradition, der bekræfter denne udtalelse. Jødedommen er desuden meget strengt monoteistisk og mener ikke nødvendigvis, at Gud har en søn. Der er ingen historisk, rabbinisk eller kristen kilde, der nævner noget lignende. Med andre ord, jeg har ingen anelse, hvordan dette er opstået. Jeg mener, at det er opstået, fordi at kristne har sagt, at Jesus er Guds søn, og så har Muhammed set Uzair som værende en høj figur inden for jødedommen, eller Ezra, og så har han fået bildet sig selv ind, at han var også Guds søn, ligesom Jesus var for kristne. Men hvem var Ezra? Han var en levitisk præst og skriftlært i det 5. århundrede før Kristus. Han ledte jødernes åndelige genopbygning efter eksilet. Han hjælper med at genindføre Toraen, og der er meget, meget stor respekt for ham inden for jødedommen, men han er aldrig set på som værende guddommelig. Sanhedrin 21b. Hvis Moses ikke havde givet Toraen, ville Ezra have været værdig. Som I kan se, stor respekt, men intet omkring at være Guds søn. Og I finder det ikke. Der er også et navneproblem her, fordi Ezra er ikke det samme som Uzair. Det hebraiske Ezra, som ses afbildet både i fonten her, men også på billedet, er ikke det samme som Uzair. De arabiske jøder og kristne brugte normalt ordet Azra i stedet for Uzair, og også i stedet for Ezra.
Der er muligvis en forveksling med en anden figur eller lokal tradition, men problemet er, at i nærmest alle oversættelser bliver der nævnt, at det er Ezra med navnet Uzair. Alle engelske oversættelser og den danske oversættelse siger, at det er Ezra. For at konkludere. Koranen fejlciterer kristen lære om treenigheden og opstiller en strå mand i stedet for at opstille den sande tro, som kristne havde i sin tid. Koranen fremsætter en historisk ukendt påstand omkring jøderne. Dette viser, at der er en misforståelse og en manglende forståelse af, hvad jødedommen og kristendommen egentlig lærer. Og derfor er der vanskeligheder ved at se, at Koranen skulle være guddommelig og fejlfri som en åbenbaring direkte fra Gud. Jeg håber, I har lært noget i dag, og vil give mig en feedback i min kommentarfelt. Hvis I vil se mere, så like dette, så kan jeg prøve at lave flere videoer. Og I må meget gerne dele den her video. Og jeg vil lige afslutte med en bøn. Kære Gud, hjælp seerne, især muslimerne, til at se sandheden, at deres falske koran misleder dem og lyver for dem. Vis dem sandheden, vis dem den rette vej. Vis dem dit lys. I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Amen. Jeg håber, I må alle sammen, kristen som jøde som muslim, må få en velsignet dag.